så er vi et stykke uden for Sløjvik. Vi er på et værft, sådan cirka 3 timer sejlads fra Sløjvik. Her skal vi have båden op af vandet for at tjekke, om alt er ok, og for at begynde at måle på skibet, for at vi kan få registreret, hvor meget bruttoton der er på. Så følg med. Så sidder vi her på et hollandsk værft, har fået båden op af vandet, og nu er vi i gang med at ændre navnet på den. Vi er i gang med at pille de gamle klistermærker af. Før hed den jo, eller pt hedder den Mia Rio, hvor den nu skal hedde Njord, har vi besluttet os for. Men hvis I lige prøver at give mig kameraet en gang, så kan jeg lige vise jer, hvordan det ser ud. Her har vi det gamle navn Mira, og så stod der et R, og så Rio. Så her så er jeg lige med varmeblæseren og får det gamle af, og så skal vi have poleret op og sat det nye på. Men jeg tror lige vi spoler over til min far, som der lige vil fortælle, hvad Njord egentlig står for. Vi har valgt at døbe skibet Njord, eller Nord, som er den nordiske mytologis gud for
for havet og fiskeri og for vinden. Og det er derfor Njord, der skal beskytte skibet, når vi er ude at sejle. Og så har vi valgt at tage et symbol, også fra den nordiske mytologi, som er Ægirs Hjalmur, som er sådan et tegn, som beskytter båden. Og det er egentlig oprindeligt et tegn, som beskyttede krigerne i kamp, som de så havde tatoveret i panden. Så blev vi faktisk færdige med klistermærkerne. Det nye navn er kommet på, og hjemhavnen er kommet på, Hundested. Og så navnet Njord. Vi har valgt den her sølv, som der gør godt igennem det blå, synes vi, og så har vi som sagt fået poleret her af en professionel herude fra værftet af. Så nu skulle det meget gerne stå godt. Og ude foran har vi også sat det her mønster på. Så hvis vi lige prøver at filme derude af.
nu har vi jo også officielt overtaget den nye båd, Njord. Og derfor skal det danske flag selvfølgelig også på lakflag. Så det har vi bestilt over nettet. Og 2 meter bredt, eller 2 meter langt. Så lad os prøve at hænge det op. Er det danske flag hejst her i Holland. Vi har selvfølgelig også stadig det hollandske gæsteflag på, fordi vi stadig er i Holland og skal sejle gennem Holland på vej til Danmark. Derudover i ære for den gamle skibsejer, som jo også har bygget det her skib, så ude foran der har vi det flag, som der ligesom symboliserer provinsen her, hvor vi har købt båden.